Ja, hallo, det er Clarence. Ja, det er Ulla Langhoff. Goddag, Clarence. Jeg talte med Tine lige før Ja? om Red Barnets kampagne med bekæmpelsen af børnepornografien på internettet. Ja. Og vi snakker om en lille pakke med nogle blokke, post-it-blokke. Ja. Og nogle kuglepenne med Red Barnets navn og logo på klipsen. Nogle rigtig dejlige kuglepenne. Okay. Så snakker vi om Scotch-Matic tape. Det her Scotch-Matic tape? Ja. Vi snakker om en lille pakke, som jeg ville høre, om I var interesseret at købe. Og hvad er Scotch-Matic tape? Det er det der tape, du ved, altså, det er det der tape til at klisterbånd. Scotch-Matic tape. Jeg kender det ikke. Nej, men det er klisterbånd. Hvad bruger man det til? Jamen altså, det er det her, ja, hvordan skal jeg forklare det? Det er sådan noget tape, hvis du skulle lukke noget med noget klisterbånd. Scotch-Matic tape hedder det. Okay. Jeg prøver bare at bruge en clips. Ja, men det er tape. Jeg har faktisk meget, altså... Nej, men det jeg ville høre om, det var, om I ville købe sådan en lille pakke med lidt blokke, lidt kuglepille og lidt tape i. Kuglepinde? Ja, jeg snakkede med Tina, og hun sagde, at hun ville lige tænke over det. Men det kan være, at jeg skal snakke med Tina om det. Nej, fordi jeg bestemmer jo egentlig lige så meget. Nå, okay. Ja. Altså, der er 10 gule post-it-blokke. 10 post-it-blokke. Er det ikke mange? Og så er der 10 kuglepinde og 4 ruller Scotch-Matic tape. Det er jo en kuglepinde til hver post-it. Ja. Altså, det er sådan en lille støttepakke, hvor man så støtter Red Barnets kampagne. Okay. Og den koster 3,99. Altså 3 kroner og 99... 399 kroner. Ja, det er jo frygtelig mange penge. Ja, men ved du hvad, altså det er sådan en lille pakke, så mange enmandsvirksomheder og små landbrug køber. Kan jeg ikke... Ja, hvad var det, der var kuglepinde? Der er 10 kuglepinde og 10 post-it-blokke og 4 ruller tape og en holder til 3,99. En holder? Ja, en bordholder. En bordholder? Ja, til at komme tapen i. Okay. Ja, ved du hvad, jeg snakker med Tina i morgen. Okay, hej.